Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Fortnite med Nufi. Og jeg blev simpelthen forrådt af min gode makker. Han brænder mig simpelthen ihjel. Var det med vilje? Det ville han nok mene, det ikke var. Det tror jeg, det var. Fordi, hvorfor skulle han ellers gøre det? Ej, der er mange, meget ild og ting og sager i dag. Og vi har haft nogle gode dage, hvor vi har vundet en del. I dag, det var ikke en af de dage. Det var meget, meget, meget skuft. Uheldigt også nogle gange, synes jeg. Ja, yeah. Men vi starter med at spille Siphon. Og det er squats. Og så prøver vi lige det par games, og så prøver vi Solid Gold. Vi vandt i Siphon, spoiler alert. Solid Gold gjorde vi ikke, fordi vi fandt ud af, at det faktisk nærmest ikke umuligt, det er det ikke. Men hvis man tænker på, at der ikke er Big Pumps, og de er fire mand, der kan have APG'er, miniguns, P90's og SCARs til bare at laser, og man ikke har mulighed for at one pump, man kunne skade dem måske 120 eller sådan noget i hovedet med en tag. Det er ikke nok. Så ja, det er svært i du. Der skal man være et helt hold, eller så, ja, så skulle det være i du. Det gik også meget godt, dengang det var det. Og så sluttede vi af med normalt du, og det var bare Scuffed City. Altså, holy shit. Men det var da hyggeligt alligevel, og vi grinte der meget. Også at det gik lidt skidt. Så ja, lad os bare komme i gang. Hvad fanden vil du prøve? Jamen, hvad fanden vil du helst spille? Måske så... Næh, vi prøver... Lad os lige prøve Siphon. Lad os lige prøve Siphon. 169. Hvor er det? Det så jeg slet ikke. Let's go. Så det næste sjove nummer, du skal op på, det er 420? Det kommer ikke til at ske. Tror du nogensinde, der er nogen, der har været op i det? Ja, det er der. Er der? Ja. I sæson 1, det var den længste sæson nogensinde. Nå ja, der hvor der... Ja. Ja, der var der en... Og der var ingen updates. Nej, der er det også det. Der var en, der var oppe i... Han var i hvert fald oppe i over 500, 550, noget den stil. Fordi han brugte bliver sådan... Bliver det længere og længere, før man kommer i level deroppe? Det tror jeg, jeg er ikke helt sikker. Men noget med, han var inde sådan 10 timer om i døgnet, hvor han så var inde i Team Rumble. Lande, loot alle kisterne i et område, så leave gamet, og så blev ved, og så skulle han vist have gjort 10 timer hver dag i en hel sæson. Men hvorfor er jeg fastest for? Hvorfor var jeg fastest for, bror? Nu er jeg ikke mere. Nå, ja, det er rigtigt, det er også nyt det her. Hvis du bliver ramt af et eller andet, så får du sådan en effekt. Jo, det er smart, så får du chili-effekt. Fedt. Og noppet en, åbenbart. Nej, men hvad? Hvad var det? Hvorfor kom den ud? Den ene, han er her, lige her også. Ja, den anden er her. Jeg prøvede at skyde med trash. Han er ramt med trash. Ja, men jeg har ikke flere. Og han har masser af liv. Ja, han er fuld HP. Ja. Og det går godt, at de har bare taget ting ud af healer. Så er der stadig chance for, at man får et... våben måske? Ja. Og det kan også være, man kan få... Ja. Det vil give mening, altså. Ja, det vil det. Hvad hvis man tager fall damage, bliver man så også hurtigere? Fordi så også man er ude i storm, kan det måske godt betale sig lige at tage sådan 10 fall damage. Jamen, hvis når du er ude i storm, så er du damage i forvejen. Hvad siger du? Nå ja. Bliver man hurtigt? Nå ja. Yeah, så det var jo big brain moment. Jo, det gør man. Man løber hurtigt, når du lige tager hold damage. Jamen, du skal ikke spoile. Jeg er i gang med at teste. Nå, undskyld. Jeg ved ingenting om det nu. Okay? Kønne, jeg er pisse hurtigt. Sådan. Godt testet. Åh, det var ikke mening. Der kan bare folk knocked. Der er 7 mechanical parts her, what the fuck? Hvad er det, jeg har misset? Hvorfor er der så mange af dem? Nå, jeg skyder efter en NPC nu, det er lidt dumt. Men han var også markeret, så jeg blev forvirret. Nå. Der er en sådan en. Og der. RPG, den er strunk. Fuck. Det er spild af guld det her, men det skal testes. Jamen altså. Jeg kan også lige købe en gang. Ja, okay, jeg har den. Øj, okay. Piss. Piss! Nå, så jeg var sikker på, at min ville virke. Ja, når min ikke er. Men det er ild vel også så bare. Okay, der kommer en. Yeah. Det er en lille shockwave, var det ikke? Jo. Hvad er den anden? Bolden? Nej, det er sgu ikke bolden, der kaster shockwaves. Nej, men jeg tænkte, om den sagde noget. Fordi det nej, var det var en shockwave. Cracked. Jeg rammer ingenting nu. Nice. Åh, jeg så ikke, du havde sagt det er fint. Åh, sorry. Med en 89.
Ja, den røg væk fra basen. Man kan bare ikke se, om man rammer i hovedet eller i kroppen, når det er så langt væk. Det er selvfølgelig lidt uheldigt. Ja, jeg skulle nok have lavet dig bare. Jeg kan ikke lide dig. Nej, den her stinkbue er fucking OP i det her. Jeg rammer ham 5 meter. Ah, det. Og normalt er det jo ikke så stort et problem bare at tage... Men i det her... Nå, men så solid gold, eller hvad? Ej, vi kan godt lige tage den her en gang. Okay. Der var gået en nude. Jeg prøver først... Ja, det kommer ikke. Og der. Lige der, Ingen. Oh, han ramte 60 ved. Det er dit kill. Tak. Louis Destructor. Er han så også bare knocked? Wow! Ja, det brænder. Brænder det er fordi, jeg brændte ham, men... Ja, det er det eneste, jeg havde til range. Fuck. Ja, nu skal jeg skrue lige ud. Nice. Se, der lader jeg dig lige miste liv for, at du kan få noget nyt. Ja, men jeg havde mere liv, da jeg startede. Nej. Jeg brænder lige lort, så ser vi, der sker. Oh, sniped. Get sniped. Sniper lige med en flare gun. Kom, vi tager på tur, min ven. Kom. This way. Ja, kom. Jeg tror, i den første kiste, jeg åbner, der tror jeg, jeg får et legendarisk våben. Altså, jeg vil sige, oddsen er med dig. Og med din ånd. Ja. Amen. Jeg tror, den første kiste, jeg åbner, jeg får jeg en... En... Bolt? Ja. Det kan vi lige se. Ej, jeg var næsten... Jeg var ikke langt fra, vil jeg sige. Og skjold. Jeg har. Der er ikke mere. Nej. Man får ikke liv af tørst jo. Fuck. Han har også minigun, hans mate. Jeg har stadig kun sniper. Ja. Yeah. Jeg har 9 liv. Han har ikke ramt mig nu. Han er lort. Han er lort. Deres sidste mate kommer nu her. Der er også minigun. Hvorfor har de alle sammen miniguns? Bedre kvinde. Oj. Nå, sniper. Der havde jeg sgu ikke lige se. Fuck, der er en anden også. Kan han lade os være? Nej, gør han ikke. Jo, han gør. Så er ikke no choke. Jeg har selvfølgelig også en minigun, det er lige glemt. Nu er vi... Wait. Det hjælp. Bang, Mads. Er der også 3 mand på mig? Kønne. Hmm? Det her er uudholdeligt. Jamen, jeg kan godt se det. Det er lidt spændende. Jeg ved ikke, om jeg holder tilbage. Jeg drejer... Nej. Jo. Du. Ja, du venter bare på bilen. Det er fint. Hvad sker der? Du er sådan, bilen er væltet, og du er sådan ude af den, men du sidder sådan fast i en mur. Så er du tilbage. Hvordan er jeg kommet herind? Ja, det er så godt for smule. Kom, dos gange. Uno, det er 2 gange. Jeg kunne ikke lige huske det. Åh, han har lavet et hul til mig. Han er fremme. Okay, så har han ikke lavet et hul til mig. Joink. det var meget fint. Samtidig, hvor jeg stukkede bådet og havde 50 HP, så jeg poppede bandagen, da jeg var på... No help for you! Da jeg var på 74. Hello! Det er fordi, du er stupid. I need food. Nej, dang it. Thank you. NEJ! Har du 99 eller 98? Ja. Okay, det er godt, Dan. Kommer. Det er det lidt. Jeg tænker umiddelbart, det er go time. What the fuck, Dan? Det er bears! Der er et OP. Det kan man jo ikke gøre noget, hvis jeg havde også. Hvor jeg havde. Det er måske lige lidt... Okay, der kan jeg godt se... Når man ikke har en big pump, så er det der måske lidt umuligt. Det kan vi da give dig ret i. Okay, ja, nu er jeg alene i en game igen, Nufi. Ja. Ah, men hvor... Altså... Nufi, du gider mig bare ikke. Nej. Wow!
Jeg har lige skiftet marker, så skal du ikke komme herover. Det er nu, hvor han er ked af det. Men jeg ved ikke, om AI's kære følelser, men... Kom her. Kæft, hvad en gamer han er med. Åh, jeg mener med det, så giver man ham stinken, så laver han bare OG moves. Igen, let's go. Skal jeg kaste medkit op til? Han hopper ud der. Er du bare gerne ham med flere gange? Han er cracked. Det ved jeg godt. Nå, nej, det vidste... Han er først cracked. Jamen, jeg havde sådan brugt minis, for jeg havde cracked om en gang. Han var ikke cracked. Han var cracked. Når jeg siger, han var cracked, så var han cracked. Du var en lyserød hest. Kom, let's go. Barbengren. Lad mig. Bare dine løg. Skal vi hen til slutflokken? Hvor tror vi, der er folk henne? Crops måske? I think it maybe in crops. Der er en lama her i hvert fald. Hej lama. Hej. Jeg fandt den. Nej, det gør du ikke. Vent. Der er mange raptors. What the fuck? Hvad? Fem raptors. Den der så også forvirret ud. Jamen der er fem raptors. What? Oh nej, Dalu. Oh nej. Hvorfor er der fem raptors, Snoopy? Oh nej, de kommer over os. Snoopy. Vi kører videre. Vi triller videre. Det kan vi ikke. Oh shit. Kønne, vi kan dø til det her. Det er lige før. Altså, hvorfor er der så mange raptors, jeg aldrig prøvet før? Det er heller ikke. What the fuck? Holy shit. Jeg tror lige, vi har fået en ny kill record her. What the fuck, det har jeg ikke prøvet før. Det er burning. Nej, jeg rappede ham 75. Er den nok? Han stod bare i min... Åh, jeg ramte så meget. Hvad er jeg skud her? Hvorfor? Oh shit! Nej, jeg kunne ikke nå lige bygge der. Det var satan skuft. Ja, det var dem, der bare siddet og haft zonen hele gamet. Eller ikke hele gamet, men hele endzonen. Weetail. Kønne, men du lander inde i Weetail, ikke? Ja, jeg lander inde i Weetail. Inde i... W-E-tail? Ja. Weetail? Ja. Eller W-I-I-tail? Eller Wall-E's tail. Hva? Wall-E's tail. Wall-E. Den der robot der fra Disney, ja, har du ikke... Ja, nej, nej, nej. Nå, okay. Kenneth, de andre, det lyder over stadig som retail. Ja, men VE står måske for Wall-E. Ja. Hvad mener du? Ja. Det er lort. Shush. Jeg hjælper. Se, så kom der lige en. Kønne. Vi finder, når man slår samtidig, så er det forvirrende. Jeg har en minisætter. Bare nok. Åh, det kan godt være. Jo, jo der er den. Jeg brænder. Så skal den hæve den frem, så. Jeg brænder videre, for jeg har kun tre at bygge med. Ja, men jeg kan ikke så... hvorfor drak jeg ikke min store skjold? Jeg lavede jo fucking dum, jo. You are stupid. Jeg fik et kill, mate. Jeg fik et kill mere, mate. Jeg kan bare høre ham. Bare høre ham hoppe ud i panik. Der er loot til mig her. Ej. Kønne. Er jeg en gamer eller hvad? Jeg får lige to fra graven. De får lidt skud, men det er ikke fordi jeg har mange... jeg fik gætter alle mine pile, det var ikke meningen. Tror du måske ikke, jeg skal smage den boot egentlig? Okay. Where is chest? Chesticle. Ja, se, hvorfor er det, du ikke cutter ud? Hvorfor er det, jeg skal høre på det lort? Men jeg cutter ud hver gang. Sådan er det, når det er bare Discord, der har præferencer. Hvorfor kan jeg ikke finde den? Ja, den er her jo ikke. Jeg er så bare blind. Du, i hvert fald er det ikke det. Den er her. Jeg er blind. Kønne, jeg bliver skudt på. Jeg vender om. Ja. Unlocked. Der er en anden, der skyder også. Okay. Ja, han er også død. Yeah. Du er ikke engang dem, der havde... Nej, jeg skal ikke død nu. Hvad er den her? Der er egentlig mig. Hvad fanden? Du vil sige, du er ikke den, der havde bounty på os.
Oh, ja, han står der dernede. Vent. Han lever under mig. Han er ramt. Det brænder muligvis det hele. Ja. Der, hans mate kommer også. Han er nok. Ja, nice. Ja, du brænder også. Luffy! Men, det er flere kills, man. I'm dead. I'm dead. Ah, kom. Til. Ah, det er sæt mærkeligt. Jeg er bare simpelthen pumpen med. Vent. Er sted? Oh. Ja, mekanikeren har det. Der er en der. Det er noget lort. Jeg blev nødt til at gå rundt om. Ja, ellers så kan du ind i Wii. Jeg skal i hvert fald ikke være her, det er helt sikkert. What? Og så er der bare en Yonzi op på Eliminate by Nufi Boy. Jamen, det er også træls. Når det sker, at ens teammate. Det er da ikke min skyld, at du begynder at stå og danse i ham. Jamen, han pikker sig mig ned i hans boks. Og så er det en... Outbrained? Det var en fuld metalboks, og så alligevel har brændt den bare alt væk. Ja, men når metal bliver varm, så er det fandme også varmt. Ej, men altså, det er godt nok meget, de har buffet det hele der. Det er voldsomt. Jamen, kønne, hvad skal du også stå og danse derfor? Det er derfor, det er meget rådt. Det gør jeg. Stukket i hjertet af en, jeg har kær. Altså, jeg fik et par stykker med den elbue der, kønne. Men jeg skulle måske ikke have haft den, efter jeg havde fået de første to. Det kan jeg godt sige nu. Altså, det... Efter, da du gav mig den efter reboot, og jeg sagde, skal jeg måske ikke have den der? Se de bakspejlet. Der var det nok der, det gik galt. Det var ikke min close beslutning at give den elbue. Hvem blamer jeg for den? Det er simpelthen dig. Det er dig, der havde magten der til at sige, nej, ved du hvad, nu spiller jeg med lortet. Og ved du hvad, jeg havde måske ikke respekteret det, men jeg havde... ketchupflasken havde jeg forståelse for det. Jeg kravlede lige sådan lidt... Jeg ramte ham da nok. Ej, det var toxic, det der. Men ja. Jeg burde lige kunne finde noget bedre. Giv mig en mekanik part mere. Der er nogen lige herinde, det kan jeg ikke lide. Hvorfor er der? Jeg kan få lavet en shotgun. Hvor fanden kom han derud? Holy shit, jeg fik en shot. Lige før, jeg tror, han hoppede ud af bilen. Han virk! Kønne! Ja. VJ. I fører ikke bedre. Nå, okay. Yes. Ja. Nej, jeg kan ikke markere. Se, det var derfor, vi skulle lande her. Fordi okay. Der er en lame til mig. Så er det, jeg kan markere den. Nu får jeg landet ikke ind i byen. Fordi du havde travlt med at markere? Ja, så lander den bedre ud til den her kiste, som jeg ikke lige kan se den der. Oh my god. Men jeg er da begyndt at skyde, så man lader være. Jamen, prøv at snipe med din pumpkin. Prøv. Det kan jeg så ikke. Hvor er det ikke her? Jo, det er nede. Hvorfor rammer den så godt? Ja, den står der være. Nu vil det er slet ikke. Det kunne være lidt fedt, så hvis du... Så bliver skudt en anden i ryggen! Skønne, jeg ved ikke, hvorfor du har lavet hele tiden. Det er lort. Du kan gå derud bagefter. Hvad laver han? Han er... Jeg lige datet også ham. NP. Nice. Ja. Der er en her med en shotgun. Det er super duper. Åh, chok jeg fik. Jesus Christ, så var det sikkert dig, der hævde den frem før. Det var det. Hvad? Sådan, jeg var lidt forbi der, så først tænker jeg bare kom forbi der, at du fik et chok. Lige hvor du vil hen, babe, ud over omkring der. Lad os tage til retail. Lad os se, om du kan finde ud af det. Okay. Kønne, jeg tror på dig. Okay. Du er på afvænding, Kønne. Ja. Så lander jeg der. Ej, roligt. Jo, kjo. Vi kan godt lande dernede, det er fint nok. Vi skal bare lande sammen. Jeg har en big pump til dig, når vi kommer ud herfra. Der er en anden her. Gønne, du får big pumpen lige så snart, vi har vundet byen. Okay. Jeg hører mig herinde stadigvæk. Ja, han er oppe på taget. Crack. Nå. Alle de skinne derfor. Tak. Gønne her, jeg smider pumpen her, for jeg er low. Jeg er død, Gønne. Jeg spiller. Altså, den er... Der er to. Fucking hell, hvorfor er der så mange her? Det var ingen match. Et HP og en drøm. Det er også bedre sådan her. Han er på landsholdet! Lad være med at dø.
kommer du til at tage et tæk lige om lidt, men ikke. I mad. De er madkasseglade. Og det var så ikke, det var kalkuleret, for jeg så, jeg havde 16 HP, så jeg tænker, jeg kan tage et 15 tæk. Jeg kan ikke finde den. Det er fordi, at jeg har skrevet til Fortnite, at jeg skal sætte min i spillet, inden jeg føler, du er klar til det. Ved du hvad? Okay. Hvor fanden er den henne? Cracked. Nice. Snipe. Kønner? Ja, undskyld. Men du har, så er vi lige. Kan vi putte noget vand på det der, for der er noget af det der, jeg gerne vil have, faktisk. Kønner, du ved godt, at ild, det har brug for, Okay, vent lidt. Du bliver sniper. Det bliver så godt. det virkede! Let's go, Tim Park! Det var ikke så meget dem, jeg overstod på. Dommer! Wait. Tilbage igen. Fik du ham? Inde med mig. Nej, jeg fik ham. Let's go, champ. Can I ramp it? Yeah. Nu fik Det ved jeg ikke, hvordan skete det her. Oh my god. You may be wondering how I ended up here. Well, for that story we have to go a little back. Hold kæft. Jeg er ikke match, så jeg er ikke match. Jeg vil skubbe den i ryggen af den. Jeg ved ikke om det er ikke med den. Det er et andet hold. Oh. Jeg har ikke flere mats. Ikke nogen shotgun, det har jeg glemt. Wait. Der er to. Okay. Hvad fanden du i lave, man? Hvis du var shockwaves. Ikke noget shockwaves. Okay. Jeg kommer ned i korten dog. Ah, oh, fuck. Selvfølgelig har de sådan en. Det er lige det eneste, ikke med. Så der er bare en masse af dem her imens. Det er en shotgun. Ja, men jeg ved bare nok kål her. Jeg er nu lige. Jamen altså, hvorfor jeg kan få den eneste shotgun? Og de har så meget liv. Du er heller også bare knocked. Jamen, det må være det andet hold. Det er svært at komme ud herfra. Det er ikke, hvordan jeg er i live. Det må jeg nok. Nej, det er et godt spil. Mr. Man! Du er en fart! Det var måske... Nej, det var måske min fart. Okay, det er. Jeg sendte ham ned til ham den anden, for jeg håbede, han begyndte at samle ramme ham. Det er så ikke meningen, at du skulle ramme ham. Jeg har ikke fundet at ramme et simpelt skud. Og jeg sagde, så går vi ind ned i hovedet på hinanden. Fader. En nok. Okay, hvor fanden har man flygtet hen? Holy shit. Var en anden flygget, eller ikke han? Nej, men det gjorde ham der nemlig heller ikke til at starte med. Han, prøvede, han tog bare bloomfighten og vandt. Jeg har haft det gild lige før, hvis jeg havde haft den af. Jeg har også 9 mekanik på så vi skal bare bruge et eller andet. Jeg har 26, så hvis du virkelig mangler, så ser jeg bare til. Jamen, jeg ved. Nå, det er oppefra, oh my god. Han skal bare burst. Det er det eneste, han vil. Okay. Hvad får han? Okay, super. Hewie! Det når jeg ikke, tror jeg. Okay. Jo, måske? Jo. Det er sygt nok, det der game. Det var voldsomt. Nå, der er jo en over syd. Åh!
en over os et eller andet sted. Det er mig og smager nok også en. Jamen ja, ja okay, men jeg vil bare lige ramme dig en. Han bygger bare. Han vil ikke mine noget, jeg vil ikke ramme noget. Jeg tror vi har en agreement her. Ikke med mig i hvert fald. Det gider Otto ikke. Nå. Nej. Jeg tror sgu ikke lige, jeg kan komme ned og rebate os den. Nej, men jeg er snart blevet i zone, mate. Du er sæt rolig. Det er lidt træls, at jeg ikke er med i den der aftale, I havde der. Det er ærgerligt, ikke i hovedet. Jeg kunne ikke rigtig se andet end hans hoved, synes jeg. Nej, det er også det. Det er Otto, han er en laser. Han skal du passe på. Jamen, jeg... Og næsten kun 3 tilbage. Ja, men jeg tror ikke, der er nogen herinde, der har... Jeg bliver bare ved med at... Sådan, så de ikke kan komme op her og bakke. Også lige... Ufint. Ej, det er jeg må godt prøve at tage. Jeg fik en der. Nice. Det er Otto. Nej, Otto har den tilbage igen endnu, tror jeg. Uf, du kan rigtig godt lide, at stå i zonen. Jamen, jeg har slet ikke styr på, hvad der sker nu. Men... Altså, en AR ville jo have været fin. Ja, det er rigtigt. Det har jeg ikke liv til, det der, mate. Det har jeg meget, meget, meget lidt liv til. Det er som om, han heller ikke har en AR. Det er sådan, at han har en AR. Nej, det er Otto! Selvfølgelig er det Otto! Ej, han læser mig virkelig meget. Jeg synes, det var et valid attempt. Det er bare ikke i dag, det skal ske. Ja, han er, jeg havde lækkert, det kan jeg godt se.